hvordan får man sin musik ud? Jamen det er samtidig at tænke i at gøre det lidt unikt og gøre det lidt anderledes. Specielt i dag, hvor internettet bare er altså overbefolket med musik, ikke? Og den der man laver, altså samtidig den der man laver en EP og så lige smider på Spotify og siger, nu har jeg udgivet noget. Altså, hvis det kun er sådan din moster Hanne, der ender og kommenterer det på din Facebook-profil, og sådan 2 venner fra din gamle efterskole, er det sådan udgivet, altså på en anden måde, ikke? Hvordan får man det længere ud? Og det tror jeg bare, det er at tænke i unikke ting, der dels tilfredsstiller en selv. Man skal ikke gå på kompromis med noget. Men noget, der skaber en god historie, noget, der skaber en god single, som er radiovenlig, men som man stadigvæk brænder for på en måde. Det der med at finde et eller andet, der gør det bare lidt unikt, det man har, eller gør det lidt salgbart, eller et eller andet, det synes jeg bare er vigtigt, at man overvejer, fordi der er simpelthen, jeg har hørt så meget god musik, som i og for sig bare drukner i mængden, og så har man selv en tilfredsstillelse i det, og det kan også være nok. Og hvis det er det vigtige for en, der er at få det lavet og få det afsluttet som et personligt projekt, så er det det, der er kravet, og så er man lykkelig om udgivelsen der. Men hvis man har den der med, hey, jeg vil gerne udbrede det her til flest mulige, så er der, at man skal overveje, gør jeg det via at slippe den her sang frem til en lidt klar single, eller gør det ved at finde på et eller andet vildt format, som jeg selv synes er vildt inspirerende at arbejde med.